Så vil jeg byde velkommen til vores næste taler, som er næstformand i Nye Borgerlige, Peter Seier Christensen, som i sin tid var med til at stifte det her parti. Varmt velkommen, Peter. Tak. Kære alle, tak fordi I er kommet her for at fejre grundlovsdag med Nye Borgerlige og sammen med mig. Demokrati, frihed og optimisme er i disse år desværre ikke på fremmarch over hele verden. Hvor er det trist og bekymrende igen og igen at opleve terrorismens grimme ansigt. Lørdagens angreb i London på helt almindelige og ganske fredelige englændere skaber naturligvis utryghed, også i Danmark. Vi ved jo, at det kun er et spørgsmål om tid, før det næste terrorangreb sker et sted i Vesteuropa. Mit budskab til terroristerne og deres sympatisører denne grundlovsdag er, at danskerne og Vesten aldrig vil overgive sig. Vi vil aldrig give efter for muslimske terroristers krav om at ændre vores samfundsstruktur. Krav om at opgive århundredes folkestyre til fordel for en totalitær og tyrannisk styreform, bygget på en undertrykkende ideologi. For at vinde kampen kræver det dog, at vi tager angrebet på os, vores værdier og vores levevis alvorligt. Det kniber det med for vores politiske ledere. De vil stadig ikke indse situationens alvor. Det vil de blive tvunget til før eller senere. Det er uundgåeligt. Men jo længere de venter, jo større vil problemet vokse sig. Den 5. juni er Folkestyrets festdag i Danmark. Winston Churchill, den store statsmand, der netop stod op mod totalitære staters ufrihed, sagde, at demokrati er den værste af alle styreformer, dog med undtagelse af alle de andre styreformer, som er forsøgt. Demokrati, folkestyret, er den mest velfungerende styreform, vi har. Og det synes jeg, vi skal fejre i dag. Hvad skal danskerne så med et nyt parti som Nye Borgerlige? Hvad skal vi med endnu et parti? Det bliver af og til spurgt. Har vi ikke partier nok i forvejen i det danske demokrati? Mit svar er, at det ikke er antallet af partier, der betyder noget. Det er, hvad partierne står for. Ligesom det ikke er antallet af udlændingestramninger, der betyder noget. Det er indholdet. Nye Borgerlige er et parti, der tydeligvis mangler i dansk politik. Et parti, der kombinerer en klassisk konservativ værdipolitik med en borgerlig økonomisk politik. Et parti med en utvetydig modstand mod konventioner og overstatslige aftaler, der begrænser det danske folkestyre. Der begrænser Danmark. Vi er som parti savnet i dansk politik, fordi vi er et parti, der siger tingene, som de er. Hvor vi tager fat om nældens rod, i stedet for at lave lappeløsninger. Vi tager udgangspunkt i det givne, og vil udvikle samfundet baseret på viden og erfaring, frem for at revolutionere på baggrund af tro og ideologi. Et parti, der ønsker at bevare det kulturelt og værdimæssigt særegne ved Danmark. Vi ønsker at styrke det nationale værdifællesskab. Vi ønsker mindre bureaukrati, færre love, en mindre offentlig sektor, lavere skat. Lovgivningen skal være enkel, rationel, og den skal løse problemet, som den er sat i verden for at løse. Tag fat om nældens rod. Ikke flere lappeløsninger. Kort sagt, Nye Borgerlige vil sige tingene, som de er, og handle derpå. Ikke mindst, når vi ved næste folketingsvalg kommer ind som de nye i klassen på Christiansborg, og rundt om i kommunerne ved efterårets kommunalvalg. Lad mig kort nævne nogle nøgleord for Nye Borgerlige. Tryghed, frihed, velstand. Det er nogle af de ord, der kan bruges til at beskrive, hvad Nye Borgerlige vil med den politiske indflydelse, vi opnår ved at blive valgt. Til Folketinget såvel som til byrådene landet over. Tryghed. I Danmark oplever borgerne stigende utryghed, ikke mindst i ghettoområderne. Selv politiet oplever at blive angrebet, når de kører ind i belastede områder. Det samme gælder ambulancer. Beboerne er bange for at udtale sig til politiet og frygt for repressalier. Butikker må lukke. Disse tilstande er nu også ved at brede sig uden for ghettoområderne. Vi oplever en stadig grovere kriminalitet, som vi ikke kendte tidligere. Danmark havde indtil for få årtier siden en meget homogen befolkning. Det er en gave for et land. Det skaber harmoni, fred og tillid mellem borgerne.
Når vi tillader masseindvandring af grupper, som står langt fra os kulturelt, får vi et mere konflikt- og spændingsfyldt samfund. Vi er på vej mod et samfund i opløsning, hvis vi fortsætter med at lukke mennesker ind i landet, som grundlæggende ikke ønsker at leve sammen med os. Jeg taler naturligvis ikke om alle indvandrere, alle flygtninge eller alle muslimer. Der er mange, der klarer sig godt, men der er for mange, der ikke klarer sig godt i det danske samfund. Det er helt nødvendigt, at vi reagerer på dette, inden det er for sent. En stemme på Nye Borgerlige er en stemme på at få i tale sat, at nu er nok altså nok. Der skal handling til. Lad os nu sige tingene, som de er. Alt for mange indvandrere og deres efterkommere belaster det danske samfund økonomisk og socialt. Med en strammere indvandringspolitik og med langt større krav til de af anden etnisk oprindelse, vi allerede har taget imod, kan og vil Nye Borgerlige medvirke til hurtigt og effektivt at vende denne udvikling. Nye Borgerlige vil blandt andet indføre et totalt asylstop. Vi kræver, at udlændinge skal forsørge sig selv. Kan de ikke det, må de rejse ud af landet igen. Kriminelle udlændinge skal udvises efter første dom. Her skal der være konsekvent og uden undtagelse lovgives om nul-tolerance over for kriminelle udlændinge. Og så skal vi indføre effektiv grænsekontrol ved den dansk-tyske grænse. Når EU's grænser, ydre grænser står åbne, må vi trække ansvaret tilbage til Danmark og selv regulere, hvem der rejser ind i landet. Indfødsret skal kræve assimilation, og vi skal i det hele taget ikke dele statsborgerskaber ud så rundhåndet, som vi gør i dag. Frihed. Her tænker jeg ikke mindst på Danmarks frihed og selvstændighed. Den er truet af EU og alle de internationale konventioner, som misbruges til at bestemme politikken i Danmark, ofte imod befolkningens ønsker. EU er en underlig og kunstig konstruktion. EU's flag vækker ikke nogen følelser, i modsætning til Dannebrog. Det samme gælder EU's hymne, i modsætning til den danske nationalsang. Vi skal gøre op med den overstatslige, byråkratiske og teknokratiske institution, som EU har udviklet sig til. EU er ikke længere det gode og sunde handelssamarbejde, der var udgangspunktet, da vi meldte os ind. EU viste sin irrelevans i forbindelse med migrantstrømmen i 2015. EU-politikerne var handlingslammede og lod stå til i en yderst kritisk situation. Tyskland brød på egen hånd Dublin-forordningen, som siger, at asylbehandling skal foregå i det første land, migranten møder. Og konsekvenserne kan vi se hver dag. EU er præget af manglende realitetssans. De taler om kvoteordninger, som ingen ønsker at deltage i, og laver aftaler med Tyrkiet mod klækkelig politisk og økonomisk betaling i stedet for at løse problemerne selv. Schengen-aftalen er ved at bryde sammen, i takt med at nationalstaterne tager sagen i egen hånd, når de ser, at EU ikke handler. Og indførelsen af euroen viste sig heller ikke at være helt problemfri, for at sige det vel. EU har fra starten arbejdet for en stadig snævrere union. Det ligger i EU's DNA. Derfor er det en utopi at tro på, at EU skulle kunne reformeres indenfra. Vi skal ud af EU, så hurtigt som muligt. Gerne sammen med englænderne, der valgte deres Brexit. På denne grundlovsdag er der således gode grunde til at fejre det danske folks hårdt tilkæmpede frihed. Frihed er ikke, som nogen måske tror, noget naturgivent. Frihed kræver et stadig forsvar af vores danske frihedsrettigheder, herunder ytrings- og forsamlingsfriheden. Ytringsfriheden og forsamlingsfriheden er under et stigende pres i Vesten. Danskerne oplever således et pres, som de færreste nok havde forestillet sig for et eller to årtier siden. Når karikaturtegnere må leve med politibeskyttelse. Når et debatarrangement kan udløse et terrorangreb, hvor en tilfældig deltager bliver myrdet. Når politiske møder kræver tilstedeværelse af maskinpistolbevæbnet politi. Senest har vi oplevet, at der bliver stillet betonklodser i byernes gader i et forsøg på at forhindre terrorangreb der, hvor folk forsamler sig. Jeg siger det altså, som det er. Denne udvikling, eller nærmere afvikling, af danskernes frihedsrettigheder må vendes. Det vil Nye Borgerlige være jeres talsmænd for. I byråden over landet og på borgen i København. Frihed handler også om at give den enkelte borger ret til at bestemme mere i sit eget liv,
og til at beholde flere af sine egne penge. Beslutningerne skal tages tættere på borgerne. De offentlige ansatte skal have større frihed til at løse deres opgaver, som de finder mest hensigtsmæssigt. Politikere og ledere i stat og kommuner udviser i stigende grad disrespekt for de 100.000-vis af politibetjente, sygeplejersker, lærere, socioassistenter, sagsbehandlere osv., der udgør selve ryggraden i den danske velfærdsstat. Offentlige ansatte oplever fra staten og kommunernes side en manglende anerkendelse og en anvendelse af deres ekspertise, herunder deres faglighed og deres praktiske erfaringer. Respekten for viden og faglighed er erstattet af rigide regler, topstyring og måltal. Et system, der er baseret på mistillid. Vi skal give ansvaret tilbage til de virkelige eksperter. Dem, der møder borgeren. Velstand. Det skaber værdi i livet at kunne forstørre sig selv og sin familie. Derfor vil Nye Borgerlige forbedre rammerne for, at virksomhederne kan skabe danske arbejdspladser. Vi vil gøre op med tanken om, at problemer løses bedst ved at bruge flere penge. Jeg vil sige det, som det er. Skattetrykket er alt for højt i Danmark. Skattetrykket skal ned. Statsmagten er blevet for stor. Og New Public Management så omfangsrig og skadelig, at den enkelte borger og den enkelte offentlige ansatte er magtesløs over for staten og kommunerne. Vi skal bort fra den stigende bureaukratisering, der kvæler både den offentlige sektor og det private initiativ, innovation og iværksætteri. På denne grundlovsdag er det således tid til status for Danmark og for vi danskere. Vores stærke kulturelle værdifællesskab er under massivt pres, og jeg frygter, at dette værdifællesskab engang om ikke så længe ikke mere er en bærende enhed i det danske samfund. Jeg vil derfor i og uden for Christiansborg sammen med jer, Nye Borgerlige og danskere kæmpe for at mobilisere alle gode kræfter i Danmark, der vil sikre vores stærke kulturelle værdifællesskab. En kultur, hvor frie mennesker lever side om side i fred og fordragelighed, i et samfund baseret på tillid, solidaritet og sammenhold. Og en kultur med lov og orden, hvor retsbevidstheden er høj, fordi vi sikrer, at ofre beskyttes og gerningsmænd straffes. Det giver os en høj grad af tillid til hinanden, at vi deler grundlæggende værdier. Vi er et folk med en grundlæggende respekt for hinanden, vores historie og vores fælles myndigheder. Et folk, der kan tale sammen om tingene og leve side om side i fred, frihed og frisind, uanset køn, oprindelse, tro, seksualitet og sociale forhold. Så er der en brug for et nyt parti? Ja, det er der, og jeg er også sikker på, at der er et vælgergrundlag for det. Mange vælgere er vrede, frustrerede og utilfredse med tingenes tilstand og ønsker noget nyt. De er trætte af berøringsangst og politisk korrekthed. De ønsker et parti og politikere, der tør skære igennem og sige tingene, som de er, og gøre det, der skal til. Og det vil Nye Borgerlige. Derfor er der brug for Nye Borgerlige. Fortsæt god grundlovsdag.